jeg skal bevise for x i a det er lige med a gange x, a minus 1. Vi ved så, at ln x er lige med x, og det vil jeg så prøve at bevise. X i a det er lige med parentes start i ln i x det, parentes slut, og så opløftet i a er lige med i, det er så lige med, fordi vi så fjerner parentesen, og så ganger vi så a ind, så bliver det så i ln i x det gang a. Og det kan vi så bytte om på de her to faktorer, og så bliver det så er lige med, fordi de er faktorer, så kan vi bytte om på den, er lige med i opløftet i a gange ln x. Yes. Så går vi videre til at differentiere a i x det. Det er så det samme som det her, som er parentes start i opløftet i a gange ln x, parentes slut. Differentieret. Det ved vi så herfra, at x kan blive til i ln x, og det bruger vi så her. Det så er lige med, så differentierer vi så den ydre først, det er så i a gange ln x, og så den indre funktion, det er så a gange i divideret med x det. Det er lige med, da vi så får gange a ind i 1 divideret med x det, får vi så a divideret x gange med parentes start i ln x, parentes slut i a det. Det er så det samme som a divideret i x det gange a i x det. For den regel vi har der, i ln x er det samme som x. Den bruger vi så her, og det er så, da vi så ved, at når vi differentierer a i x det da vi så dividerer med a i x det med x, får vi så x a minus 1. Og da vi stadig har a fra den dividerer med x, ganger vi så a gange x opløftet a minus 1.